Det er meget vigtigt, at du undgår E300, altså ascorbinsyre og tilsætningsstoffer og E-numre generelt i mel. Der er meget økologisk mel, der er urent. Og så er der altså også almindelig ikke økologisk, der er faktisk er rent. Så har du tænkt over det, at du skal undgå det i mel? Det er nemlig vigtigt, at du undgår det også. Det er jo ikke alle, der ved noget om det. Så. Men her kommer der nogen, du kan indtage af mel, der er rene uden tilsætningsstoffer. Så der kan du se her. Brug dem i stedet for det, du eventuelt bruger derhjemme, hvis der er E-nummer i dit derhjemme. Det er der helt sikkert, hvis du ikke holder øje med det. Og husk at læse varedeklarationen også på alt, hvad du køber af mad. Det er ret vigtigt. Læs mere ind på ninasjanesunivers.dk. Abonner på kanalen for at se mine daglige videoer, og vi ses i den næste video.